Hej! Der er altså netop kommet noget helt nyt Shady's merch ud, som der altså er link til nede i beskrivelsen. Nu skal I nemlig bare se, hvad der er kommet. Der er altså kommet helt nyt design til mit merchandise. I kan se det her. Det design er altså kommet på både hoodies, t-shirts og kopper. Og så er det altså også sådan, at der er kommet noget helt nyt ud, nemlig en plakat. I kan tjekke det ud på linket i beskrivelsen eller inde på geek.dk. Og lad os så hoppe videre til videoen. I den her video starter vi altså en helt ny serie, nemlig Platformen. Den her serie kommer til at blive mega, mega fed. Og vi forklarer altså, hvad den her serie kommer til at handle om lidt senere i videoen, så følg dig med. Men inden det video lige starter, skal vi have dagens joke op på skærmen her. Og i dag er det Majsa, der kommer op på skærmen, som har skrevet: hvad kalder man en hund uden ben? Svaret er, man kalder den ikke noget, fordi den kommer alligevel ikke, når man kalder. Og tusind tak for din kommentar. Hvis du godt kunne tænke dig at komme op i min næste video, skal du bare skrive en joke lige ned i kommentarfeltet. Det må også gerne være fornettet. Det må også gerne være noget, du selv finder på. Og så er der ikke så meget at sige ind. Ned i videoen. Folkens, vi står lige nu på en kæmpe platform, mig og Shadys, inde i Minecraft. Og Shadys, den person, som først dør på den her platform, har altså tabt den her udfordring her. Vi har altså en udfordring, Shadys. Kender du reglerne? Jeg kender godt reglerne, men kender du reglerne? Jeg kender godt reglerne. Altså, det her, det er simpelthen en miniserie, som Shadys og jeg vil lave, der hedder Platformen. Og det går egentlig bare ud på, at vi er på en kæmpe platform. Og så skal vi simpelthen prøve at nakke hinanden. Og der er en masse treasure chests sådan rundt omkring på mad. Der er en derop. Prøv at se. What? Der er en derop. Der er en treasure chest. Og der kan altså være alt muligt godt loot i. Der er også sådan nogle forskellige mods på den her server her, som gør, at vi kan få alle mulige traps. Vi kan lave fælder på hinanden og alt muligt. Så man behøver altså ikke slå hinanden ihjel med PvP. Men Shadys, det er jo en platform. Så ja, der er altså heller ikke noget, der hedder mining. Der er ikke noget, der hedder diamanter. det kan man ikke få, medmindre man finder en god treasure chest. Så det bliver lidt spændende. Det gør det i hvert fald. Men smid det allerede nu. Et kæmpe like, hvis I gerne vil se flere afsnit herindefra. Eller hvis I gerne vil have flere sæsoner, hvor man måske er flere med. Eller andre biomes eller sådan noget der. Man kan lave alle mulige forskellige platformer. Det bliver mega sjovt. Men Shadys, der er også en anden ting, der er på. Vil du fortælle om det? Det vil jeg rigtig gerne. Ved du hvad? Så alle kan nok godt se, at der er sådan et lille ikon ud for vores navn. Der er sådan et voice chat ikon. Ja. Og det er altså fordi, at vi har installeret voice chat til vores Minecraft server her. Så man altså, vi kan snakke med hinanden, når vi er tæt på hinanden. Vi kommer nemlig ikke til at være et opkald sammen inde på Discord, imens vi laver de her afsnit her. Vi kommer til at kunne snakke in-game, hvis vi kommer tæt på hinanden. Så Shady, skal vi prøve at slå det lidt til? Ja. Og se, om det virker? Lad os okay, gøre det. Jeg trykker på at slå til nu. 3, 2, 1. Shadys? Ja, hvad så? Hej. Hej. Jeg prøver lige at løbe lidt væk fra dig. Kan du stadig høre mig? Jeg kan stadig godt høre dig. Kan du høre mig? Okay, hvad hvis jeg ja, jeg kan godt høre dig. Hvad hvis jeg løber langt væk, Shadys? Kan du høre mig lige nu? Jeg kan godt høre dig lidt. Meget lidt. Okay, det er meget lavt. Okay, jeg kommer lige tæt på dig igen. Okay. Damn. Okay. Det bliver sjovt det her, Shadys, fordi hvis man nu sniger sig op på hinanden eller et eller andet, så kan man sige til hinanden: "Du skal forsvinde fra min grund" eller et eller andet. Så kan man sådan, hvis du ikke forsvinder, så hælder jeg lava ned på dig eller sådan. Ja. Så det bliver super sjovt, og jeg glæder mig mega meget til det. Men Shadys, vi har altså en timer, og hver afsnit kommer til at vare 15 minutter, og der kan jo ske alt muligt. Altså, vi skal jo bare der er en regel, det er, at man må altså ikke slå hinanden ihjel inden for de første 5 minutter. Så bum. Hvad er det for noget? Nej, det var bare, jeg skulle bare lige teste, men okay. Det må man altså ikke. Vel, Shadys, det er altså en regel. Men jeg tænker, vi skal starte i hver vores hjørne. Nu bliver det nat. Nej, det er ikke så godt. Så vi starter ud, men om natten. Okay, hvilket hjørne vil du have? Ja, men jeg løber den her vej. Det er jo, okay, så tager jeg den her vej. Vi ses. Okay, jamen det er i orden. Vi ses, Shadys, heller nu ikke. Jeg starter en timer om 3, 2, 1, nu! Okay, så skal der fart på nu. Ja, det skal der virkelig. Okay, så er vi i gang alle sammen. Vi skal lige huske på, at Judas kan altså høre os, hvis det er, vi kommer tæt på ham. Så det er... nej, der er allerede zombier. Det er altså ikke helt godt, det her. Jeg skal væk herfra. Vi skal ud og finde nogle lootkister lynhurtigt. Og vi skal nok... okay, vi skal nok også have noget træ, faktisk. Lad os få noget træ. Nej, der er skelet lige deroppe. Det er altså ikke godt. Men der er altså alle mulige fælder på den her server her. Så vi altså kan fange hinanden. Altså, vi kan sådan trappe hinanden. Og man kan virkelig skade folk meget med de der traps der. Men tænk jer lidt. Mig og Judix har ikke styr på, hvad de forskellige traps gør. Og nu er der zombie efter mig. Det er ikke godt det her. Vi skal op og finde nogle loot chests hurtigt. Nu. Vi skal hurtigst muligt derop. Okay, er der noget specielt? Der er faktisk noget deroppe. Kan I se den? Oh god. Vi skal derop. Vi skal derop. Det kan ikke gå hurtigt nok. Fuld fart opad. Den er lige heroppe. Vi kan godt nå den. Kan vi klare det her hop? Ja, det kan vi godt. Let's go. Og den er lige herover. Lad os komme derop hurtigt. Vent. Jeg ved ikke, om jeg kan hoppe derover. Prøv lige at se det her, faktisk. What? Altså, det her, det er vores platform. Hvis man falder ud over der, så er man altså bare færdig. Der er ikke så meget at gøre der. Se lige, hvad jeg har fået. Okay, vi skal lige have alt det andet ud, ikke? Men jeg har fået en 15 igniter. Og igniter, det ved jeg ikke, hvad kan. Det ved jeg faktisk virkelig ikke. Men det ved jeg ikke. Det burde vi nok teste. Det burde vi virkelig teste. Så vi ved, hvad vi kan bruge det til. Mod Judex, hvis det er.
Fordi hvis vi finder Judex nu, så er vi lidt tvunget til at prøve at slå dem ihjel. Det vil ikke være særlig godt, faktisk. Det kunne også være, at vi skulle prøve at løbe efter Judex, faktisk. Se, om vi kunne haunt ham. Men hvad? Han har lige dræbt et monster. Okay. Okay, okay. Hvad har du gang i? Hvad har han lige gang i nu? Når han bare dræber monster? Hvad er det for noget? Åh, vent, der er en kiste mere. Åh, den sker her i. Lad os komme afsted. Vi løber hurtigst muligt. Herover af. Der er en kiste. Åh, hvad? Han er allerede... Åh! Okay, den fik jeg så også lige, og jeg har da også et mega godt svær. Og en skål. Haha, så kan jeg lære det. Jeg er sikker på, at vi godt kan vinde det her. Okay, lad os se. Der er en barrel her. To igniter mere. Men okay, jeg er altså nødt til at teste, hvad den her igniter kan. Lad os se her. Hvis vi sætter den nu. Lad os se. Okay, man kan lægge et eller andet i. Hvad hvis jeg lægger... Okay, det der kan jeg ikke lægge i. Jeg tror, man skal bruge... Skal man bruge pile? Jeg tror måske, man skal bruge pile. Jeg kan ikke rigtig bruge den igen, fordi jeg kan ikke rigtig smadre den. Det er lidt uheldigt selvfølgelig. Men der er cave. Kan jeg finde iron eller noget andet? Okay. Creepers. Og men der er også... Ja, de der. Men dem gider jeg ikke have mere. Det gider jeg faktisk ikke. Selvom det også kunne virke som nogle spikes. Men det... Nej, nej. Det tror jeg ikke er godt. Men hvad? Han får mere gear. Hvad er det for noget? Okay. Jeg er nødt til at løbe over mod ham, tror jeg. Det tror jeg altså, jeg. Men der må være et eller andet oppe på bjerget her. Er der ikke det? Og kan vi se ham heroppe fra? Jeg burde nok sætte min render distance lidt mere op. Lad os se her. Der kommer også en creeper der. Vi skal lige huske. Pas på. Der. Ja. Og sidste hit. Sådan der. Vi fik den. Okay. Er der nogle ting heroppe? Okay. Lad os lige løbe helt op i toppen. Kan vi se noget? Oh god. Du er da lidt voldsom. Og det er du også. Okay. Jeg kan slet ikke klare det der hop. Lad mig klare det. Kom så. Vi kom derop. Okay. Super. Der. Prøv lige at se. Flere kister. Og det er en barrel. Og i alle barrels. Altså dem der ser sådan her ud. Så er der altså noget hemmeligt. Og den her gang er det en magnetic chest. Altså en magnetisk kiste. Hvad kan en magnetisk kiste måtte gøre af gode ting? Det ved jeg virkelig ikke. Skal vi prøve at sætte en? Og så lad os se, hvad den gør. Oh god. Okay, den gør ikke rigtig noget. Men hvis jeg nu gør sådan her. Nej! Oh my god! Vent. Så hvis jeg dropper noget her. Så bliver det transporteret ind i kisten, fordi det er magnetisk. Men hvis jeg dropper tre. Så gør den det også. Vent lige lidt. Det er jo virkelig, virkelig godt. Så jeg kan i princippet sætte dem her over det hele. Og hvis Judex så lige pludselig dropper noget, så vil det blive transporteret over i min kiste. Det er jo vildt godt. Okay, det skal vi 100% gøre. Bare sæt dem rundt omkring, under jorden eller sådan noget. Kan man ikke gøre det? Eller jeg ved ikke, om det virker. Det skal vi nok lige teste. Vi tester lige, virker det, hvis jeg sætter den under jorden? Hvis vi vinder ned her, ikke? Sætter en magnetic chest. Gør sådan der. Oh my god. Ja! Vi kan få alle hans ting transporteret hen et sted. Det er jo sindssygt godt. Det kunne virkelig være sjovt at gøre. Nej, nu kommer jeg til at sætte en kiste igen. Det var ikke så godt. Vi skal skynde os lidt. Vi har mere loot her. Er det taget? Det er det ikke. Vi har en chestplate. What? Den var god. Den havde protection 4. What? Lad os få dig ud over kanten. Vi ses, mester. Og der er en kiste mere her. Okay. Vi har masser af glowberries. What? Hvor godt. Vent, jeg skal lige passe på, at han ikke kan høre mig. Er Judex her i nærheden? Det ved jeg virkelig ikke, om han er. Vi har fået spikes. Vent, hvad? Okay, det er nice. Det kan vi nok godt bruge til et eller andet. Det tager man skade, hvis man står på dem. Okay. Det gør man i hvert fald. Det kan jeg lige love dig for, at man gør. Og man kan småtte med hånden. Okay, det er vigtigt at vide. Lad os komme ned her. Kiste mere. Hvad? Okay, min hjelm, den er ikke så god. Men er den her bedre? Ej, den har protection 3, den her. Den må næsten være bedre. Protection 4 på eller på skoene. Nej, det var på bukserne. Okay, det er fint. Det er mega godt. Og hvor er han henne? Jeg er næsten nødt til at løbe over. Men vi prøver at smutte over mod ham. Okay, vi skal være lidt stille måske. Fordi hvis han hører os, så er det ikke så godt. Okay, så vi visker lidt. Vi snakker lidt lavt. Fordi hvis han hører os nu, så bliver vi opdaget. Og det er ikke godt. Hvad var det der? What? Okay, der er også et golden apple. Virkelig godt. Virkelig, virkelig godt. Lad os se. Okay, hvad fik vi mere? Der var noget. Igniter range upgrade. Så hvis vi har nok pile, så kan vi altså lægge det ind i en igniter, og så kan vi opgradere dens range. Det er vildt. Det er virkelig vildt. Altså, han burde jo være herovre. Man, jeg kan se, der er noget, der er bygget. Grass covering. What? Er du her i nærheden? Det ved jeg ikke, om han er. Der er sat en fan. Ved hvad? Det ligner en eller anden propel. Det så... jeg blev angrebet. Kan de komme væk? Kan de komme væk?
Vi skal sætte den her. Hurtigt, så kan vi hoppe op i træerne. Så der. Og herover. Kom så. Der. Der var fans. Ved hvad? Hvad gør de? Hvad gør de? Altså, skal de have energi eller sådan noget? Hvad hvis man lægger items? Ingenting. Hvad? Jeg tror, man skal bruge energi for at få dem der til. De er lidt lige meget så. Men hvor er Judex henne? Altså, kan det virkelig passe, at vi løber forbi hinanden, så han har løbet over mod mig? Men der er en stik til en te. Hold da helt op. What? Okay. Men... Shadis? Hej, Judex. Hej, Shadis. Hvad laver du? Har du fået nogle gode ting? Hvad laver du derovre? Jamen, jeg vil jo bare lige sige hej til dig. Det er helt i orden. Ved du, jeg var faktisk også på vej over til dig. Shadis, du ved godt, vi må slå hinanden ihjel lige nu, ikke? Ja. Kan du komme væk? Hallo? Hallo? Ja. Jeg føler ikke, jeg er klar til kamp. Shadis, jeg kan se, jeg har diamond armor, og du har kun diamond sko på. Nej, jeg har også en diamond hjelm, men den ligger i min inventory. Okay. Kan du komme væk med dig? Jamen, altså, jeg vil jo egentlig bare lige... Hvor er du henne? Jeg er væk. Ej, det tror jeg ikke på. Shadis, det er jo bare fordi, jeg vil jo egentlig bare gerne forhandle lidt med dig. Ja, hvad vil du forhandle om? Jamen, jeg tænkte, nu hvor jeg har så meget bedre armor end dig, ikke? Ja. Det føler hvad jeg så, ikke, du hvis har. Vi, hvad så, hvis vi så... Jeg synes kun, det er fair, hvis nu Har du en god pickaxe? Jeg har ingen pickaxe. Har du ikke? Nej. Hvad? Men jeg er heller ikke færdig med at loote endnu, jo. Ja, okay. Jamen, jeg vil egentlig bare have forhandlet med en pickaxe. Men hvis du finder en pickaxe, ikke, så giver du den bare til mig, ikke? Jeg fandt lige diamanter, Judex. Okay, vi kan godt fortsætte forhandlingerne. Hvad hedder det? Jeg synes kun, det er fair. Hvis jeg lader dig leve nu, så giver du mig lige alle de der diamanter, ikke? Det ved jeg ikke helt, om jeg kan være enig i. Altså, det kan godt være, at du har high ground, men det kan jeg jo også hurtigt få, skal du tænke på det her. Du er slet ikke hurtig nok. Hvad? Du skal slet ikke nærme dig mig! Hallo, du skal ikke nærme dig mig! Prøv lige at høre her. Ved du, hvad mit svær har? Prøv lige at høre her. Ved du, hvad mit svær det har? Ej. Det kan du finde ud af nu! Ha! Nå! Præcis! Ha! Nej, du rører mig! Kan du komme væk? Okay, vi skal hurtigt væk herfra. Det var altså et godt attack, det der. Jeg skal i hvert fald ikke blive slået ihjel nu. Vent, mere grass covering. Okay, vi skal finde ud af, hvad det kan. Ud fra navnet, der lyder det lidt som om, man kan sådan gemme nogle huller eller andet. Lad os lige prøve det, faktisk. Hvis jeg miner et hul her, ikke? Kan jeg det ikke den her over? På en eller anden måde. Okay, det kan jeg nok ikke her. Men måske ned på græsset? Måske på græsset? Det ved jeg ikke. Okay, Julix, han fik i hvert fald benene på nakken. Han skulle væk hurtigt. Hvis jeg graver et hul ned her, kan jeg så sætte den der? Det kan jeg! What? Virker det på mobs? Det gør det! What? Okay, så mobs kan altså også falde igennem det. Men det her kan vi også gøre på Judex. Så hvis andre træder på det her. Hvis jeg lige hurtigt graver et hul. Der. Så hvis jeg træder på det, falder det altså sammen. Okay. Man får pinden ud af det. Det kunne vi godt bruge faktisk. Vi kunne godt bruge nogle pinden. I stedet for den der. Måske. Men vi kunne måske godt bruge en sæde. Prøv at overveje, hvis vi finder en hest. Det kunne være sejt. Så ride på heste rundt. Måske burde vi faktisk lave en pickaxe. Det ved jeg ikke. Burde vi det? Måske bare en iron pickaxe. Ja, lad os gøre det. 100% vi laver en iron pickaxe nu. Er Judex her i nærheden? Det håber jeg ikke. Iron... Nej! God. Mit crafting table gik helt i stykker. Nej! Lad mig lige hurtigt... Jeg sætter den der og crafter en iron pickaxe. Er det stadig nat eller hvad, siden der render så mange creepers rundt? Jeg føler virkelig, der er mange. Okay, nu har jeg en iron pickaxe. Har Judex en iron pickaxe? Det ved jeg ikke, om han har. Det der kan vi i hvert fald godt smide væk. Det er godt nok ikke godt. Hvor er han henne? Jeg kan se ham! Prøv lige at se det der! Hvad laver Judex deroppe? Ja. Der er også en kiste her. Lad os tage den. Jeg kan ikke se mig, kan det? Jeg håber ikke. Kan vi snige os tæt på ham, uden at han ser mig? Det ved jeg ikke, om vi kan. Jeg håber. Vent! What? Judex, du har ingen chance. Hvad sker der lige? Hvad er det her lige for noget? Inefficiency 5 diamond pickaxe. Han kan jo ikke gøre noget nu. Det er jo fuldstændig umuligt. Og den her silk touch endda. Ja. Judex, jeg tror du har tabt. Jeg er nødt til at hoppe op til ham og fortælle det her. Jeg kan sige til ham, jeg har to efficiency 5 pickaxes, jeg kan handle med. Judex? Kan du høre mig, Judex? Hallo? Kan du høre mig? Kan du høre mig? Judex? Jadis, du forsvinder lige nu. Hvad var det der for noget med nogle pickaxes, du godt kunne tænke dig? Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Vil du gerne have en pickaxe?
Ej. Altså, jeg siger, at jeg har fundet 2 efficiency 5 hakker, men det har jeg måske. Ja. Og, ved hvad? Hvad for en svær har du? Det er et ret OP svær. Det har sharpness 7. Hvad? Ja. Hvordan? Ja, det gør du godt at vide. Hvordan har du fået det? Det... Jeg kan ikke fortælle mine hemmeligheder. Har jeg downloadet en mod, som gør, at man kan få sharpness 7? Det tror jeg, du har. Jeg har faktisk en gave til dig. Se her. Ja, shit, så har jeg også en overraskelse til dig. Se her. Hvad? Bah, så du har også en? Yep. Har den efficiency 5? Den har... Nej, hvorfor har din det? Jeg har 2 med efficiency 5. Ej, nu stopper du simpelthen. Og den ene har også self-touch endda. Ej, stop. Det er ikke sjovt. Men Shadis. Ja? Jeg tænkte lidt på en ting. Ja? Hvor mange diamonds er det, du har? Jeg har 2. Hvor mange har du? Jamen, jeg har også masser. Men jeg tænkte, jeg skal nemlig bruge 2 diamonds. Jeg skal nemlig bruge 2 diamonds. Hvad skal du bruge 2 diamonds til? Ja, det kunne du jo lige at vide. Ja? Jeg skal bruge 2 diamonds. Og jeg tænkte, er der noget, du mangler? Hov, er der noget, du mangler? Hvad var det for noget? Det var ikke noget. er der noget, jeg mangler? Jo. Ja, fordi vil du trade med... Altså, vil du trade? En Protection EV chestplate, nogle Protection EV bukser. I diamond, selvfølgelig. Jeg kan give dig Projectile Protection EV chestplate. Men er det det, din har? Ja. Altså, hvis det er det, så har jeg en stor fordel. Hvorfor? Fordi alt mit gear protection 4. Ej, det tror jeg ikke. Nå, men hvad hedder det? Jeg kan altså ikke love, at det er en diamond chestplate. Hvad? Ja. Så du prøver at sælge mig noget, du ikke kan fortælle, hvad jeg er? Men har den... Så noget, den du har set? Ja, det var ret meget lavet af jern. Det synes jeg ikke er færdigt der. Jamen, var det ikke det, du ville have? Nej. Hov, vent. Ej, jeg har været mega dum jo. Prøv lige at se, hvad for nogle sko jeg er på. Så, nu er jeg fuld diamond. Ej, hvad er det for noget? Prøv at se, hvad jeg har. Ja. Ej, hvor har du fået det fra? Ja, det. Hvad hedder det? Shadis? Ja? Der er altså gået 15 minutter. Så jeg tror, vi må lave de her forhandlinger videre i næste afsnit. Ja. Ja, så men Shadis, vi holder fred for nu. Ja. Og så må du lige finde ud af noget, som du gerne vil trade for dine 2 diamanter, hvis du overhovedet har noget, du gerne vil trade. Som jeg har. Ja. Og så må vi sige, at vi ses i næste afsnit. Ja, vi ses alle sammen. Ja, vi ses. Hej. Hej.